velkommen til Tøbeavisen. Vi har fået sådan en Lego-bil her, en SR31, tror jeg den hedder. Ja, og en Lego-bil, og vi sender videre til reporteren René. Vi sender fra René. Direkte. Vi har vores racer udenfor, men der er pissekoldt, så vi giver ikke stå i det lortevejr, mand. Her er jeg. Ja, her. Vi filmer derudfra lige om lidt, hvor vi skal vise dem af vindtæt, alttæt, bortset fra vandtæt. Tak. Kom, film det. Stop det, pis! Vi er ude ved Lav. Vi har nogle spørgsmål til ham. Lav, hvad kan svine så? Ja, men kan mange forskellige ting, du ved. Du kigge derovre for eksempel, ikke? Hov ud over, ikke? Så lige tilbage der. Men lige ved ikke. Ja, og den kan fandme mange ting. Ja, gederen, den fejler ikke en skid. Det kan du se der. Ikke også? Ja. Men den er ved at gå død, svinet, så jeg kan ikke rigtig vise mere nu. Vinkebriller! Hey! Fuck dig, mand! Vinkebriller! Fuck dig med dig, mand! Det er kraftigt med nyhederne! Fuck dig! Vinkebriller! Ja, hej, mig og René, vi har snakket lidt, og vi er blevet enige om, at vi godt vil sælge det lort der til en idiot, der du gerne vil købe den, ikke? For 4.000 dask. Og det er René, hvad synes du? Skal vi sælge den, eller hvad? Ja. Ja, vi siger tak herfra, og ja. Vi ses. Lav og René.